Jo. Ja. Han er flot, ikke? Får du det hele med, Frank? Hvad så, Frank? Jeg vil bare lige se, hvordan den ser ud. Ja. Han? Du kan godt sige han nu. Nu er det ikke længere end den. Okay, det er en dreng? Det er så en dreng, ja. Ja. Vil du se? Fedt. Ja, det er en dreng. Fedt. Den er sød.